uheld igen. Nej, men der kommer en masse fodspor. Hvorfor skal det være så besværligt at vaske gulv? Jeg bliver nødt til at skaffe en ny rem til din vaskemaskine, Dillis. Ja, du har vist overfyldt den. Det var ikke mig. Det var Norman. Nu ved du, hvorfor jeg aldrig beder ham om hjælp. Okay, vi ses, Dillis. Halløjsa. Hej, Mike. Norman? Hvad nu? Jeg har jo vasket. Nej, du har ødelagt vaskemaskinen. Så nu må du altså pænt spørge Mike, om du kan vaske vores beskidte tøj i hans maskine. Hyg dig, Norman! Måske vil Sarah og James med ud og stå på skateboard. Hør her, Norman. Jeg bryder mig heller ikke om husarbejde, men man kan lige så godt gøre det ordentligt, først som sidst. Nej! Ring efter brandmand Sam! Brand hos familien Flot? Nej! Hvorfor kommer ulykkerne altid på det helt forkerte tidspunkt? Brænd hos familien Flot, Sam! Penny, du tager Venus! Ryk væk fra huset, Mike. Vi overtager herfra. Elvis, slå strømmen fra. Okay, Sam. Nej! Hvad har Norman nu lavet? Det var altså ikke mig den her gang. Det var min skyld. Jeg glemte strygejernet, da jeg gik ud. Ja, man kan aldrig være for forsigtig, uanset hvad man har gang. Ja, selvom mobbe gulv kan være meget farligt. Her og her, der, brandmand Sam, er til vores stue.